Du fortjener et blomstrende erhvervsliv. Mit navn er Carl Andersen. Jeg er folketingskandidat for Liberale Alliance i Syd- og Sønderjylland. Produktion er forudsætningen for velfærd. Derfor skal vi sikre gode rammevilkår for vores landbrug og vores virksomheder. Selskabsskatten skal sænkes, byråkrati skal fjernes, og vi skal have adgang til kvalificeret arbejdskraft. Det er sund fornuft. Hvis du vil læse mere om mig og mine holdninger, så klik på linket herunder.